Det siger slet ikke noget. Den larmer ikke halvdelen af gangen. Den er bedre, tror jeg. Det var det værd. Jeg kan huske en, der fløj 260. Helt sikkert. Det sagde ikke en skid i forhold til den gamle. Vi kan lukke frugt. Den er ikke nem. Hvad er det?
fingrene. Stop.